Gud er kaos. Nej, krig er kaos. Det er min jord. Det er kongens jord. Jeg arbejder for kongen. Du vil bare have din adelige titel, så du kan mænge dig med de fine folk. Jeg må væk herfra. Hold dig væk fra heden. Er det forstået? Kaos lyder det. Livet er kaos.